En parkeringsplads i Indre Aarhus. På handicappladsen holder en bil, og den har sådan en. Men det er langt fra alle, som har en lovlig tilladelse til at holde i det blå pose. For det første er jeg ked af at se, at der er en manglende forståelse for vores problemer. I Aarhus Kommune har man ikke opgørelse over, hvor mange der har fået en bøde for at parkere ulovligt på handicappladserne. Så vi er taget ned for at finde ud af, hvordan det står til i Aarhus. Det tog os ikke lang tid at finde en bilist, der har parkeret ulovligt her i Aarhus. Bilisten om bagved mig har parkeret ulovligt på en handicapplads, uden at have et gyldigt handicapkort i forruden. Vi har netop talt med bilisten, men han ønskede ikke udtales foran kamera, men han ved udmærket godt, at han parkerede ulovligt. Tilbage hos Mikkel Bundgaard prøver han at forstå, hvorfor folk tager handicappladserne, selvom de ved, det er ulovligt. Jamen, jeg forestiller mig da, at de måske er i en pressesituation, de har travlt med lige at komme ind i en butik, eller hvad ved jeg, og ikke tænker over, at det er et seriøst problem for os. Men det tænker justitsminister Morten Bødskov. Han er nu gået ind i sagen og udtalte i går til Jyllandsposten. Det er væsentligt at få belyst problemets omfang, og om der er tilstrækkeligt fokus på det i tilrettelæggelsen af parkeringskontrollen. Justitsministeriet vil derfor nu indhente nærmere oplysninger fra KL og Rigspolitiet, så jeg på det grundlag kan tage stilling til, om der er behov for initiativer på området. Hvad håber du så på nu her, når du hører, at Morten Bødskov han er på sagen? Jamen, jeg håber, at han tager det seriøst, og det ikke bare er politikersnak, men at der kommer noget konsekvens bag ordene.